fletter sig ind i hinanden under mit vindue. En kravling gennem sandet. Vanddråberne løber gennem stråene. Taget tungt over huset, lukker sig tæt om det. 2 dråber hænger foran døren. Skyerne er filtede lapper over solen. Tæt vat skiller i lagene. Opbløder og vasker øjnene med. Påskeliljerne skubber til hinandens blomsterhoveder i vasen. De giver knasende lyde, da kronbladene begynder at skille sig ad. Skufferne piver i træet, når de skubbes ind i kommoden. En lyd af uld, da de lukker tæt. Solen kan ses gennem vinduet under stråene. Den går den vej forbi huset og ud over bakken. Jeg lægger mærke til disse ting. Også til mosset uden for huset. At det er særligt grønt. Hvordan det kan skilles ad. Jeg vil gå udenfor, når jeg ikke længere ved, hvorfor jeg skal gøre det. Håbet, det stof, som betyder, at jeg kan rejse mig op om morgenen. At søvnen er det næstbedste, der findes, og når søvnen ikke vil give hvile, så transport. Jeg lader mig transportere. Det er den måde, jeg venter på. Inde i den venten banker håbet. En rød lampe, der blinker som en pumpe midt i mosset, midt i slørene. Og når den så ikke længere lyser der, at der ikke er den røde prik eller noget kredse om, at opdage ikke at have afsky, for døden kan være reel, at den ikke frygt er berettiget, gemmer mosset andet end jord under sig. Jeg køber billetter så mange steder hen, som jeg kan. Jeg burde tage alt dette på mig. Jeg bager. Jeg er hest, jeg er håbløs hund, jeg er hjort i skovbrynet. Hesten slæber tømmer og slæber det hen foran din dør. Hvem kan anklage den for det? Hvem vil gøre den til skamme for at blive ved? For at den bliver ved, selvom tømmeret bare ligger der, hober sig op. Det er håbets bygningsværk. Roserne, der spirer ud fra stænglen på den tidligere rose. Jeg holder midt i krydset, trykker mig ned i en fletstol. Jeg har haft svært ved at tro hele mit liv, men aldrig med at bede. Bønnerne siver ud af mig. Ikke så meget ord, som de er henvendelser. Jeg henvender mig. Henvendelsen får mig til at stå op og gøre dagens gerninger. Linen, der trækker mig ind mod aftenen. Fiskere, der trækker bådene ind på land. Tag i tårne. Deres liner spændt ud over vandets flade. De trækker. Bådene, der drives ind. Jeg er båd. Jeg bliver ved med at tro. Eller når jeg tænker, at jeg ikke tror mere, at det der troen sker. Vingerne spændt ud i mørket. Ned gennem tabeller af faldende tal et mønster. Ved brønden har nogen sat en lampe til børnene. De følger efter det lys. Og så er brønden så dyb og havet så tungt. Det er der kærligheden pludselig sker. Når toget er så fyldt af mennesker, at vi må sidde så tæt, at den fugtige varme udveksles mellem kroppene. Det er klæder, tæpper, at jeg ved, at jeg bliver hentet på stationen. Jeg er i båd, trækkes ind mod land. Havet så alvorligt. Ser på mig med sin sorg. Det er din sorg, du skal se. Den ligger her. Den synker jeg ned i. Den går jeg ud i. Jeg er menneske. Jeg går gennem vandet og over den stenede bund. Jeg maser mine ben ud gennem bølgerne. Det er salt på huden. Jeg kan smage det gennem den. Det, der sviger tæt i toget. Vi finder alle en bog frem og læser. Jeg maser mig ud gennem havet. Jeg trykker mig ned i det. Her er ikke vinger. Eller, det ved jeg ikke. Jeg vil gerne holde op med at tro. Så kunne jeg stoppe med at forvente. Ikke forvente, at dette skulle betyde noget. Så ville jeg stå op og gå på arbejde og vide, at jeg skulle gøre det et vist antal dage. For havet har ikke øjne, og havet bæres ikke af jorden, men ligger i dets verdensskåle med sunket. Og bækkene, der siver ud i det, som bønnerne, trådene, jeg væver sammen, slørene og lys, der brænder igennem slørene ind af togvinduet. Enkelte huse som bål og byer som epidemier, vandets tyngde rundt om min krop, vinger, der breder sig ud. Jeg stopper snart med at bede. Jeg stopper med at se. Vandet kan ikke drikkes. Sandet, jeg krasser huden med. Jeg er hamskiftende dyr. Jeg er fisk. Havet er præcis lige så stort som sorgen, og den lysende prik, den lille røde pumpe, knasten, min krop kunne være håbet.
overskyllet, drivende, og alt mørke er til stede, befinder sig her, forsamlet. Mine fingre dykker ned i mudderet, mosset der knaser, når det skilles ad. Lyngen holder på sandet med rødderne, lyngen beder på den måde. Hen over mig trækkes både ind af fiskerne. Jeg trækker dem op på land og opgiver fiskeriet for noget andet. Jeg skal være den sidste til at gøre noget ud af, at det er halvt argentinsk oprindelse. Hvor kommer man fra? Man kommer fra den and i det land, der tilfældigvis passerede forbi, da man slog lukkerne op for første gang. Der er ingen grund til at tage det personligt. Der er ikke noget at forsvare. Du er ikke dansk eller argentinsk. Du er en forvirret ælling med en fjer i hatten. Når du løfter din hånd i tilhørsforholdets navn, som en fan til en fodboldkamp. Bare rolig, min ven. Du er ingenting. Det hele er blot til låns. Dansk og argentinsk opfandtes i 1700-tallet samtidig med borgeren. Borgeren rejser på to måder. Som turist eller som soldat. Hvem du møder afhænger af konjunkturerne. TV og medierne lever af at sælge virkelighed. Virkelighed består af en række tegn på dette. Blandt disse findes dansk og argentinsk. På et tidspunkt vil tegnene for dansk og argentinsk være recirkuleret så mange gange, at de fremstår som klichéer. Globalisering indebærer ikke at miste vores identitet. Globalisering indebærer, at vi mister den identitet, som vi blev tilbudt fra med 1700-tallet. Det er ikke det samme. Identitet er en ælling, der vralter i fodsporene på en and. Betyder globaliseringen, at alle tegn viskes ud? Nej. Globalisering betyder, at identitet er en ælling, der vralter i fodsporene på en and. Dette har medierne indset for længst. Derfor forsøger de at give sig ud for and. Blandt andre forlorne ender finder vi overalt, også i Danmark, højrefløjspolitikere. De forsøger at profitere på at give sig ud for ender, eller gæs. Overleveret 1700-tals gæs i gåsegang af rendyrkede krigere. Jeg forbavses over, at det er til at blive gjort opmærksom på, at det er fremmed. Hvem blandt alle mennesker tør påstå, at han eller hun er bedre hjemme end jeg? Som en and vralter Danmark forbi og aftegner sig i mig som årene i et træ. Sjælen er at bøge ved,
Og når jeg åbner munden, falder der danske ord ud. Jeg er dansk. Det kan diskuteres. Havde jeg været tysk, var jeg tysk. Fransk, fransk. Argentinsk, argentinsk. Spørgsmålet er, om jeg så havde været en anden. Jeg er en anden. Jeg er den anden, min søn så, da han slog øjnene op for første gang. Min søn blev en anden, da han så, at han var forskellig fra mig. Indtil da var han intet, og kunne for så vidt være blevet til alt. Det er klart, at min søn ikke kunne være blevet til alt. Alt og anden er ikke det samme. Trækker man alt fra anden, har man mere end folkesjælen tilbage. Hvis man antager, at der findes noget under danskheden, må det formodes at være det samme som det, der findes under argentinskheden. Dette noget er ikke det andet. Det må være det første eller det tredje. Det er ikke givet, at der, selvom det er muligt at sige, at jeg er en anden end den jeg er, virkelig findes den første. And og sjæl er af samme matrice. Begge er de andre. Ingen er første.
Jeg blev syg for 3 år siden, da jeg satte sig i min ribben. De er blevet porøse og spændte under min hud. Det var et tidligt efterår. Jeg kunne dufte natten i hans hår og i hans ånde. Den søde, den kvalmende duft, der lå som en tung sky i hele hans lejlighed. Jeg har lyst til at støbe ham i gips. Jeg har lyst til at skære ham ud i granit. Sneen faldt tidligt det år, allerede i november. Vi var på vej fra Dorteavej, da den startede, og allerede på Mejnumsgade lå den i et tykt lag, som at træde i skyer. Han gik tavs ved siden af mig, sneen landede i hans hår og lagde sig på hans øjenvipper. Hans vinterblå læber, hans rystende fingre, den her vinternat, hvor sneen var begyndt at falde. Jeg ved, at du ville have været vågen, jeg ved, at du ville have set sneen fra dit vindue, og du ville have besøgt din mor på assistens. Det ville være for sent til at købe hyacint, men du har altid linjer stående i vinduet. Jeg har lyst til at rive hans fregne ud med en pincet, har lyst til at grave hans øjne ud og lægge dem i et skrig. Indiens tåger hænger stadig over mig. Paladser af glas, vægge og honning, duften af jasmin. Undskyld, jeg er rigtig nervøs. Tak. Den der listen der. Jeg er nervøs. Undskyld. Indiens tåger hænger stadig over mig. Paladser af glas, vægge og honning, duften af jasmin. Eukalyptus, lotus, silkespind, tråd af guld. Solen stod ind ad det åbne vindue og trak lange skygger hen ad trægulvet. Jeg forstår godt, du føler dig alene, og jeg forstår godt mørket og årsagerne til, at du har svært ved at vågne. Jeg forstår sprogene, du taler, og farverne, du bruger. Midnatsblå, karmasin, olivengrøn. Jeg tror godt, jeg ved, hvorfor dit øje var rødt den der gang, og jeg forstod godt, hvad du mente der, da du råbte. Det regnede i hele april. Jeg prøver at genkalde stederne under dine lærredskvorter og stederne under dine fløjelsbukser. Prøver at komme i tanke om dine skønhedspletter. De skrev i aviserne, at solsortene var ved at dø. De trækker ikke mod syd, skrev de. De lader sig slå ihjel af sne og islag. De spiser nedfaldende bær og frø, indtil der ikke er flere, indtil de dør. Min ven han døde i efteråret, da solsortene stadig var i live. Min ven han døde i efteråret, så er det nu videre. Jeg tog aldrig med ham i skoven, jeg lod ham aldrig undskylde, og nu er han død. Vi plukkede mælkebøtter i mosen og skållede markader af saftflasker, plukkede syrener fra naboernes haver og suttede nektaren ud af de små blomsterhoveder. Han havde langt hår dengang og røde bukser, og hans latter var den samme som her for nylig. Han lærer ikke længere, for nu er han død. Det er ikke for at anklage ham noget, men det er han. Min sorg er min egen, men når jeg tænker på hans søster og på Emil, så tænker jeg, at min sorg, at den er grådig. Vi blev aldrig de venner, vi gerne ville have været, men han fyldte i hjertet, og nu er han død. Den der dag, da de lagde mig i et hvidt rum af plast og rørte ved mig med kold metal. Jeg er ikke bange for at dø. Det er ikke, fordi jeg gerne vil dø. Jeg vil bare helst ikke leve videre endnu. Min sygdom startede for 3 år siden. Det var en begyndende vinter, og de lagde mig i et hvidt rum af plast og rørte ved mig med kold metal. Indiens tåger hænger stadig over mig. Templernes tunge røgelse fylder mine lunger og svirrer i mine øjne. Børnene rækker kokosolie i mit hår, fletter jasminblomster i mit lange sorte hår. Kvinderne klæder mig i similisten og tynde sjaler, maler på mine hænder og over mine øjne. Børnene ser på mig med længselsfulde blikke. Jeg lærer dem om sne, fortæller der, hvor jeg er fra, at jeg er røde. De lader mig ramse om Shiva og Ganesh. Latika tager min hånd. Don't cry, siger hun. Solen står ind ad det åbne vindue og trækker lange skygger hen over trægulvet. Det er ikke, fordi jeg gerne vil dø. Jeg kunne bare godt tænke mig en pause, et mellemrum. Mit hjerte slår hårdt mod ribbenene. Kan mærke, hvordan de smuldrer. På en lysfestival i Belgien har de bygget en katedral ud af 55.000 LED-lys. Du sidder på gulvet og tænker over, hvor meget de fylder. Hvor stor en overflade de kunne dække, hvis de lå ved siden af hinanden på jorden. Lys er fysisk på en måde. På gaderne i Madurai hænger lyskæder i alle vinduerne. Du sidder ved et lyskryds og tænker, om det er derfor, du er bange for mørke. Lys er fysisk på en måde. Du lå engang vågen i 3 måneders nætter og forvekslede din hjertebanke med skridt ude foran døren. Nu er du i tvivl om, hvorvidt det skyldtes din frygt for mørke, eller om det var fordi, du ikke forstod dit hjerte, og om de 2 ting er det samme, og om hvad der kom først. De har fortalt dig, at grunden til, at du elsker så nemt, er fordi, du er bange for at miste. At det er fordi, du er bange for at blive forladt. Så du klamrer dig og holder fast, siger de. Du ser ned på dine arme, der er til for at omfavne, tager dine hænder, der er til for at røre, og gør netop det.
Kør dem igennem dit hår, bag øret, ned ad dine kinder, hen over dine bryster, ned mod dit skød. Der er varmt imellem dine ben. Du lader dine kolde fingre finde varme imellem dine ben. Du græder, og så råber du vredt. Jeg elsker, fordi jeg ikke kan andet. Helt præcis, svarer de. Det regnede i hele april. Du lærer hurtigt, at din krop er det første, du har. Din krop er dit åbne sår. Din krop er forbandet, og de peger og ler og onanerer til den. De ser på dine bryster, og så rører de dine bryster. Du er kun et barn. Lys er fysisk på en måde. Det skvulper under din hud. Det skvulper som bølger under din hud. Som bølger i stormvejr under din hud. Du lærer hurtigt, at det første, du har, er din hud. Du ser ned på dine arme, der er til for at omfavne og famler i blinden efter noget at røre. Nattens lys mørkner dine øjne, og sprutens sukker har lagt sig på dine tænder. Du mærker røgen fylde lungerne, fugter dine læber med tungen, famler i blinden efter noget at røre. Nu ligger du på badeværelsesgulvet. Din mund smager sødt, og dit skød brænder. Varme fra gulvet lindrer din ømme ryg. Du klamrer dig til de hvide gulvklinker, gør dig så tung som muligt, prøver at grave neglene ned mellem sprækkerne. Du river hårene ud af dit hoved, et hårstrå ad gangen, stiger op i loftet og nægter at blinke. Ustyrlig hulten, afløst af tavse tårer, afløst af tørre røde øjne, afløst af tanker om klipper at kaste sig ud fra. Tæl til 10, siger de. 1, 2, 3, 4. Vi sidder som 3 hemmelighedsfulde børn i det nedtrådte græs, i en lille klub bare for os. Et ritual, vi spiser stjerner. Det blæser under min hud, en mild julebris under min hud. Jeg kender dig ikke nu, men jeg tror, det er vores skyld, at det blev fuldmåne i nat. Vi sidder under himlen, os 3 forbundet af stjerner og glimt. Der, hvor huden mødes, brænder den. Jeg kan høre vores hjerter slå i takt. Vi sidder under himlen og lader vores hjerter slå i takt. 5, 6. Den nat i din lejlighed, hvor stjernerne glimtede fra mine øjne og inde i min krop og på spidsen af mine fingre, og jeg tænkte, og jeg vidste, at sådan her bliver mine venner for evigt. 7, 8, 9. Månen, der forærer mig lys, og der lader mig hvile inderst i hjertet, hvor der er ro. 10. Lys er fysisk på en måde. Solen står ind ad det åbne vindue og trækker lange skygger hen over trægulvet. Det er ikke, fordi jeg gerne vil dø. Jeg kunne bare godt tænke mig en pause, et mellemrum. Mit hjerte slår hårdt mod ribbenene. Jeres. Min krop er ikke det første, jeg har. Det er jer.
Hej. Hej. Så, jeg skal også... Hej. Så. Jeg er lidt nervøs. Det kan man... lige komme til at sidde lidt. Det med, det var egentlig meningen, jeg skal spille det er lidt, hej, jeg var her, hej. Det mener jeg lige skal spille en sang også lidt ligesom nu, lidt ligesom før. Så hej. Nej, se. Se. Ej, den er, nej, gæt. Så er der, nej, det er lige. Er det næste? Kan jeg også godt, eller ikke? Det er sådan, det er dejligt lige, ikke? Det er rigtig dejligt. Det er en dejlig lille kabel her. Mikrofonkabel her. Lækkert. Det er sådan blødt. Dejligt. Men sådan, det er nemt, det er nemt at bøje det her kabel, er det ikke det? Og altså, men det er lige, det kan jeg godt se. Lad mig lige se her. Måske er det også bare lige mig, eller det er bare lige rart. Det er sådan, jeg har siddet der og kigget på det. Lidt for længe, det lige på det. Heller bare lige få det, fordi man ved, det bliver problem senere hen, det kan man ved det. Det kender ikke op det. Altså lige, men det er bedre lige at få det, fordi hvis man lige skal trække det igennem noget eller et eller andet, så kan det kan nemt lige blive filtret, så filtret her, det skal man sørge for, at måske skal det. Jeg kan mærke, at I ikke helt er med mig. Det er fordi, at jeg startede i lære som elektriker. For nyligt. Der kan jeg godt sige, at der er mange af os kan rigtig godt, mange af os elektrikere, eller undskyld, så det kan man også lige passe lidt på, ikke også, når man lige kan nemt blive til at svirpe nogen. Men det er faktisk godt, det er godt trick lige, hvis jeg nu skal lige, men lige sådan her, så det er ikke altid, det virker helt perfekt, men hvis man lige så bare lige pisker lidt med ledningen, det kan jeg godt sige, at det er noget af det, vi lærer rigtigt, og vi bruger meget tid til sammen med ledninger, det kan jeg godt sige der, det er dejligt. Og der er lige sådan der, nu er den god, kan I se det? Nu er der ikke nogen loops eller noget som helst, og så er det bare ellers, når man lige, det bruger vi rigtig lang tid på faktisk også. Lige, man skal lære at rulle dem sammen, ikke også? Så man skal gøre det fint, fordi at ens ven, han kigger, og der er det faktisk, at man starter sådan her, lige en lille loop, og så skal man lave en til, og der er det bare med, det kan godt være lidt svært nogle gange, men så lige en mere, den driller lidt i dag, der skal de helst være lige store, og det her lige sådan der, hvis det ikke går så godt, så kan man lige vende sig rundt, så ens ven ikke lige ser det så meget. Og så nu går det bedre, så er det lige med så vi kan få lidt nemt credit der. Og der er også, håret er også lidt et problem nogle gange, at det kommer ind i ledningen, og det tankler rundt, det er ikke altid lige helt, det driller, men så bliver man bare ved. Og der er meget ledning, der skal rulles, der kan være en 400-500 meter på sådan en dag, der skal rulles. Det kan, det er jo ikke, det var ikke helt det her, det var faktisk ikke lige, nu kan jeg se, at jeg kommer lidt tæt på herovre. Undskyld, det var ikke, men heller lige. Så ruller man det bare ud igen, hvis man lige, fordi det er tit, så skal man lige have det igennem et lille hul, og så rulle ud igen. Så skal det rulles ud i ledningen, og så ud, så undskyld, nej, det er jeg ked af nu. Det er undskyld. Nej, det var ikke. Men det var slet ikke det, vi skulle snakke om. Undskyld. Det var meningen. Jeg skulle spille en lille sang. Det er også en fin ledning lige. Det er en power ballade.
glow. So I don't know, I don't know, I don't know, I don't know how to make this light bulb glow. It's just not electrified, it's just not connected right, so I don't know. Untangle these cables, this connection is unstable, I don't know. I still don't know how to make this light bulb glow. Tack ska ni ha. Älskade, det är inte ditt barn. Det är din bästa väns. Hon har inga ögon eller ben, men hon liknar en figur från mina drömmar. Det är en flicka utan namn. Hennes hår är sammetslent och de små läpparna liknar ett levande djur. En krälande larv. Hon ligger här i mig. En gåva från ovan och ett tecken på att livet verkligen är fruktbart. Lilla klump av liv. Allt annat vissnade i ditt septemberljus. Det bor en utomjording i min livmoder. Hon kommer från yttre rymden. Navelsträng. Plötsligt blir allting ljust.
Tack för att du räddade mig. Nu kan jag aldrig glömma det. Men nu blöder jag. Och det försvinner med gammal smuts ut ur min kropp. She's someone I've been in love with since I was 22 years old.